Goddag alle sammen, Brise her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Står ude på banerne her, klar til at skyde en ny video. Lige inden vi skal skyde den, så vil jeg lige sige, at jeg har besluttet mig for at lave en Snapchat Q&A her på et tidspunkt. Det var egentlig en video, som jeg ikke rigtig havde tænkt mig at lave, i hvert fald ikke nu. Men i og med, at jeg får så mange spørgsmål alle de forskellige steder, og mange af dem er altså rent faktisk de samme og de samme spørgsmål. Så nu tænker jeg, at jeg nu laver en video en gang for alle, hvor jeg kan besvare alle de spørgsmål, I har. I ved, jeg er god til at spille fodbold, I ved også en masse ting om mig, men de spørgsmål, jeg får, er måske lidt mere personlige og nogle andre ting, som I ser gerne vil have svar på. Så tilføj mig lige på Snapchat Brian Mengel, så her en af dagene, så lægger jeg en video eller et billede ud, hvor jeg siger, at I skal stille spørgsmål. Så I skal lige vente med at stille spørgsmålene. Nu skal I bare tilføje mig på Snapchat, så er I klar, når jeg først lægger snappen op. Så kan I stille alle de spørgsmål, I vil. Okay, har I tilføjet? Så går vi videre med videoen her, som bliver rigtig, rigtig sjov. Lidt spændende, lidt åndssvagt, men også sjov. Med til at lave videoen i dag, der har jeg Lukas med, som har været med så mange gange her på kanalen før. På et tidspunkt, især på Instagram, der lagde jeg en video op. Der er lidt støj i baggrunden her, jeg ved ikke, hvad jeg laver der. Igen, de bygger og bygger og bygger. Men på et tidspunkt, der lagde jeg en video op på Instagram, hvor vi slog en bold fra et sted til et andet, ude i noget vand faktisk. Og jeg ved ikke, om jeg har set den video. Jeg lavede faktisk en video om det, hvor folk de sagde, at det her klip, det var fake. Men jeg kan sige, at det er ikke fake. Og vi har lavet en video, hvor vi beviser, at det rent faktisk ikke er fake. Men i dag, for at vise, hvordan man rent faktisk kan gøre noget fake, eller om det bliver fake, det må I selv bedømme, for vi skal lave en video i dag, som kommer til at blive lidt anderledes, for det kommer til at blive lidt sjovt beladet, og prøve at slå nogle verdensrekorder og lidt af hvert, og det kan godt være, at det bliver en lille smule fake. Og hvad mener vi med fake? Det får I bare at se, for nu går vi i gang, nu skal vi have det sjovt. Nu skal vi slå en verdensrekord i at ramme overliggeren fra længst afstand. Jeg står nede ved det ene mål nu. Kan I se overliggeren helt dernede bagved? Elmandsmålet. Nu vil jeg slå en verdensrekord, for nu skal jeg have bolden dernede. Og jeg skal simpelthen gøre det med mit dårlige ben. Så nu, drenge og piger, nu kommer I til at se en verdensrekord. Er I klar? Den er god. Den er langt. Nu har jeg taget kamera, jeg er i en spurt. Jeg kan se bolden hele vejen ned. Den er lige ved at ramme overliggeren. Den er der nu. Det ramte den. Det var en verdensrekord i at ramme overliggeren fra en længste afstand. Jeg ved ikke, hvor langt der er dernede. 100 meter. Men det, jeg også skal lægge mærke til, prøv at lægge mærke til, hvor hurtigt jeg rent faktisk var hernede. Rammer. Og så står jeg bare hernede med det samme. Det vil sige, at jeg har faktisk slået to verdensrekorder. Jeg har slået verdensrekord i at løbe den hurtigste sprint nogensinde. Hva? Det havde jeg ikke regnet med. To verdensrekorder på en gang. Og så en overligger til sidst. Jeg tænker, kan I se det her areal? Det her. Nu står jeg i det ene hjørne. Jeg vil sparke den helt ned i den anden. Så den bare ligger stille herinde, ikke? Så herfra og hele vejen ned i det andet hjørne. Samme sted nærmest. Og vi plejer altid at gøre det i første forsøg, så det synes jeg, vi skal gøre igen. Så du gør det i første? Du kan ikke gøre det i første. Det kan jeg da. Nej, jeg tror ikke på dig. Er du klar? Ja, det ved jeg ikke, om jeg er. Jeg laver lige et trick inden. Nej, du kan ikke gøre det i første. Det er nemt. Er det nemt? Ja. Det er rigtig nemt. Sådan gør man det. First try. Det er nok også en ny verdensrekord, tror jeg. Jeg tror aldrig, der er nogen, der har prøvet at sparke den dernede fra hjørne til hjørne og få den til at ligge ind i det lille felt. Godt gået, Lukas. Tak for det. Du ved det. Det er overhovedet ikke fake, det her. Slet ingenting, der er fake. Vi skal stoppe med at sige, at vores video er fake. Så er vi klar med et nyt trickshot. Et nyt, helt crazy trickshot. Kan I se den skraldespand derovre? Herfra kan jeg slå en bold derover i first try, det vil sige første forsøg. Jonglere på den og bare hakke den derover og så ryger den ned i skraldespanden. Tror I, det kan lade sig gøre? Altså, Brian, du kan godt love, det er lukket, ikke? Altså, du kan ikke sparke ned i, hvis den er lukket. Men ved du hvad, jeg løber så hurtigt. Jeg kan nå at slå en bold herfra op i luften, og så nå hen, åben låget, og så ryger bolden i. Det kan jeg, fordi jeg er så hurtig, og jeg er så god. Er det der, kalder Brian Bolt? Brian Bolt. Så går du herover, Lukas. Så lad os se, hvad du kan. Er I ready? Skal I se løjer? Den har jeg aldrig nogensinde set før. Og det er overhovedet ikke fake. Tror I ikke på mig eller hvad? Sikke en sprint, når bolden inden den ryger i. King, not fake. Hashtag not fake. Som vi kan se, bolden er ved hjørnefladen igen.
Men nu vil jeg bare sparke den helt op i krogen. Herfra? Herfra. Første forsøg? Ej, vil du være? Jeg tror, jeg trækker den meter tilbage. Ja, det er alt for nemt. Det kan du ikke. Altså, første forsøg. Altså op i krydset derinde. Helt op i krogen. Og der er forhindringer på. Som vi kan se her. Helt op i krogen. Helt op? Helt op i trækken. Nej, det kan du ikke. Prøv der er sikkert, der er ikke halvanden meter. Jo, men prøv at se, hvor mange forhindringer der er. Halvanden meter? Ja, det er lige meget. Der måler det hele. Du kan ikke ind i det store mål derinde. Ja, Lukas skal stoppe os. LC10. Ikke i første. Det kan du ikke. LC10. Er vi klar? Du har ikke plads. Lukas C10. Nej, det kan du ikke. Det kan du ikke. Umuligt. Hvordan kan man være så heldig? Heldig? Ja. Det hedder at være perfektionist. Hvad er det? Man skulle tro, du var fake. Det er det ikke. Hej far, hvad så? Kør det? Ja, jeg regner lige med at komme en tur til Jylland her i weekenden hjemme og besøge dig, mor og lillebror og storebror. Ja, lyder det ikke fedt? Far, kan du lige holde hænge på 2 sekunder? Du bare lige sparke en bold op i krydset. Ja, du ved, jeg elsker at lave video og sparke den op i krydset, så... Ja, men hvor kommer vi fra? I weekenden, ja. Jeg kommer hjem fredag aften, bliver det nok. Og så håber I har lavet noget god mad til mig. Ja, vi ses far. Jeg må hellere komme i gang igen. Der er 2 syvmandsmål her. Et og der er cirka 25 meter, måske 30 meter mellem. Ja. Og det er sådan, jeg skal ramme den overlægger. Så den rører jeg ned på den der overlægger. Nej. I første forsøg. Så du skal ramme 2 overlægger på en gang? Ja. Nej, det kan du ikke. Det kan jeg. Du kan ikke ramme den første. Det kan du tro, jeg kan. Hey, du klarede den! Som jeg siger til dig, Mr. Første forsøg. Hvor er du vild, mand. Mr. First try. Den her jeg så ikke regnet med, at du klarede der. Kan du stikke den op på overliggeren igen? På den der overligger? Ja, ja, bare på en eller anden fed måde. Så er der boner eller noget? Ja, ja. Som I nok har set her på kanalen, så er der et trickshot, vi godt kan lide at lave. Det kan være en skraldespand, skrue den ind i et mål. Det er den her. Og vi så får den til at skrue. Men nu vil jeg lave den, nu vil jeg opgradere den, så det bliver rigtig, rigtig svært. Det bliver fuldstændig vanvittigt det her. Bolden kommer til at ligge her, og der er et lille mål helt ned i enden dernede. Ikke det første lille mål, men I kan se det helt lille mål helt ned i enden. Jeg ved ikke, om man kan se det. Kan man sagtens. Kan du sagtens se det? Ah, den virker altså lidt svær, må jeg lige sige. Den er altså også svær, men jeg tror også, at jeg kan få den herfra med teknikken hele vejen dernede. Lad os se. Altså, jeg tror ikke på det personligt, men vi ser. Herned. Jeg troede ikke, det var muligt, men åbenbart og så i første. Lukas, alt vi laver i dag, det er bare første forsøg. Ja, det er så vildt. Det er så sygt. Jeg tænker, andre de skulle måske bruge... Jeg tror slet ikke, der er nogen andre, der kan lave den her. Forsøg. Jamen, jeg tror ikke engang på 1000 forsøg, de vil nogensinde kunne få den herned. Nej. Kun fordi vi har trænet så meget. Der er ikke noget i den her verden, vi laver, som er fake. Stop med at skrive, det er fake. Vi gider det ikke. Der er ikke noget, der er fake. Stop! Ja, hej far. Hvad så? Ja, jeg er hjemme om en time eller sådan noget. Ja, 2 sekunder. Han ringer kraftigt med hele tiden, mand. Kan I se midterpletten her? Hvad sker jeg med den? Det finder jeg ud af nu. Går vi lige hernede, så skal I bare se løjer. Hvad sker der over midterpletten? Det skal jeg fortælle jer nu, for nu bliver det fuldstændig, fuldstændig vanvittigt. Jeg skal sparke en bold herfra, og skal den ligge død ind på midten, helt ind på midten, ind på midter. Cirkel, den helt inner cirkel. Men måden jeg kommer til at gøre det på, får bare at spice lidt op og gøre det lidt sværere end normalt. Så sparker vi med hælen. Så står jeg bare sådan her, sparker med hælen, så ligger bare død helt ind på midten. Er I klar? Så skal I bare se her. Lidt var der. Midt ind på midten. Prøv at se den her. Laver vi den igen på. Bare sådan noget vi kan. First try hele lortet. Prøv at se den her. First try overlægger i luften. Nu er vi ude i en Lucas Special igen. Hvad er din Lucas Special der? Min Lucas Special det er den her. Jeg løber alt hvad jeg kan. Ned og åbner skraldespanden mens den er i luften. Så den ryger direkte i. Så du skal nu åbne skraldespanden inden bolden ryger i? Ja. Med Lucas det bliver nemmere det her jo.
Vi klarer alle de første dage. Det er helt utroligt. Ja, man skulle tro, du var fake det hele. Er vi klar? Og så med jakke på det hele. Vi er klar. Du skal løbe hurtigt, så er det. Det gør jeg også. Åh, der skal være på! Det er sådan, det ser godt. Kæft, hvor er du hurtig, mand. Det er og kæft, hvor er jeg hurtig. Prøv at se, hvor hurtig jeg er herhenne med kameraet. Vi er kraftedeme hurtige, mand. Hov, Lukas, vi skal lige have bolden med. Vi skal have bolden med. Nå, jeg for helvede. Ellers så, det er en dyr bold, det der, den koster altså 1000 kroner. Så, drenge og piger, det var vores video her, hvor vi fik lavet en masse vilde trickshots i first try, i første forsøg på dem alle sammen. Og ja, der er ikke nogen af vores clips, der er fake. Måske kun lige i dag. Måske kun lige trickshots i dag, der er lidt fake. Alle de andre, vi laver i alle de andre videoer, det lover jeg, der er altså ikke noget, der er fake. Det hele, det er altså real. Nogle af trickshotsene har taget et par forsøg, det kan jeg også se i videoerne, når bolden ryger i vandet og alle mulige andre steder, hvor de nu end ryger hen. Men der er altså ikke noget af det, der er fake, så vi vil bare lige lave en for sjov video her, for ligesom at lave lidt sjov med, at folk de tror, at noget af det, vi laver, det er fake. Vi ved godt, alt det, vi laver i dag, det var fake. Det var ren sjov ballade. I må meget gerne give en like, hvis I synes, det var sjovt og fedt, så giv lige videoen et like. I går ind og følge Lukas ind på Instagram, LukasC10, som du plejer, det kommer til at stå her og nede beskrivelsen, så kan I gå ind og give ham lidt kærlighed og se, hvad han går og laver til daglig og alt muligt. Han poster en masse fede billeder og en masse fede videoer, en masse skills. Ja, det hele er også derinde, så gå ind og følg ham. Husk selvfølgelig også at tilføje mig på Snapchat, så I kan være med i min Snapchat Q&A, når jeg laver den. Så prøv at kunne lide videoen, og så ses vi bare i min næste video. Lukas, vi skal hjem nu. Det er sindssygt koldt derude. Åh, Danmark bare er blevet koldt, mand.